Action! Det var så 18 nyhederne. Vi går over til dig, Jacob, som sådan står klar med vejret. Men okay. Værsgo, Jacob. Tak til Audan. Vejret for i morgen bliver 5-6 grader. Altså koldt. Det bliver en skyfri dag med tog. Der er lidt vind fra nordøst. Og så bliver der også 5-6 grader uden regn i Nordjylland. Det bliver skyfrit, men med tog især morgen. Der kommer lidt vind fra sydøst. Herfra. Her på Bornholm. Det var. Torsdag bliver der også 5-6 grader med regn. Der er mange skyer og kommer meget tog, især om morgenen. Det bliver okay, ja. Det bliver okay, ja. Hvis vi bliver Fandme nej, nu skal vi lige stå. Herovre, der bliver der kedeligt, gråt og ned. Så går vi lidt ned mod Vejle. Vejle, der har de bortset for dårligt vejr. Dårligt vejr. Prøv at høre, så går vi lidt op mod Frederikshavn. De er så bare vant til det. De er vant til det dårlige vejr. Jeg gider ikke mere. Jeg synes, det er sådan et pisvejr. Jeg tror ikke, det er for sjovt, at jeg går med halsterklæde. Jeg gider fandme. Ej, nu flytter de pisse. Prøv at høre. Lortevejr. Hvad skal vi bruge det til? I skal flytte til Grønland. Jeg gider ikke. Hvad er det, der kommer til? Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke. Djursland. Lortevejr. Jeg gider endelig at gå i vinteren. Se noget pis! Vent på mig. Det kommer han igen. Ja. Jeg skal så fortælle om det grønlandske vejr. I morgen, sne. Overmorgen, mere sne. Sne hele ugen. Næste år, sne. Men på mandag om et år og 3 måneder. En chance for sol. Det bliver godt fiskevejr. Selvom der sneer i det her område, hvor der ikke, hvad hedder det? Knav for væv. Knav for væv. Her. God chance for at fange spækhugger. Spæk. Og her er der chance for... Helle Thorning offentliggjorde i dag, at folk fra Esbjerg og folk fra Grønland skal slå sammen til en nation. Og derfor har jeg inviteret min gode ven. Jubi Jabi. Bubi. Nå, Jubi Bubi. Undskyld, det glemmer jeg en gang imellem. Det er fandme svært at huske på. Men jeg vil spørge dig, hvad synes du om, at Grønland og Esbjerg skal slå sammen til en nation? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, men jeg tror, det bliver godt. Ja. Så får vi måske en McDonald's, hvis de har det i Esbjerg. Jamen, det har de ikke. Seriøst? De har et fodboldhold, som de bliver slået sammen med. Fiskerdjørn, husker du om? Ja. Ja. Etbenet. Men jeg har fået spørgsmål ind, som siger, hvad får jeg at spise? Jeg er bedst for laks. Ja. Fred. Middag. Hvis vi er rigtig heldige får vi spicy. Og eftermiddag. Forestil dig te med fiskelever og øjne som småkager. Altså, jeg tror lige, jeg springer over, men... Og aftensmad. Må du høre det her? Ja. Hvis vi er heldige, så får vi spæk fra Du bliver nødt til at snakke med højere. Hvis vi er heldige, får vi spæk. Der var du nok heldig, var. Men synes du ikke, at det er en overtrædelse racistisk anlagt, at Helle Thorning forbyder grønlændere at være i Danmark? Nej. Bare på grund af, at I ser noget mærkeligt ud, behøver man ikke gøre nar af jer. Det er mærkeligt ud. Jeg tror, jeg er med dig. Jamen, det er vi også, altså... Min kæreste synes godt. Helle Thorning sagde til formiddag, at Danmark ikke længere vil have grønlændere ind i landet. Jeg har inviteret en god ven ind, Jubi Jabi.
Hvad er det, du spørger mig om?